Velkommen til Motorgården i Skals, og velkommen til min nye motorstorebutik, som vi fylder op med grej og udstyr til dig og din motorcykel. Vi har første åbningsdag nu på fredag, hvor vi har masser af spændende tilbud, og så har vi goodiebags til de første besøgende. Der er kaffe og kage hele dagen. Lørdag, der åbner vi kl. 10, og vi starter op i grillen i løbet af dagen, og der serveres pølser og sodavand. Også her vil der være masser af gode tilbud og goodiebags til de første. Vi ses hos Motorgården i Skals til en spændende dag.